Jeg glæder mig rigtig meget til dagen i dag, og til at mødes med alle jer, og til at tage fat på nogle af de her mange dilemmaer, mange ting og tanker, man har inden for ældreområdet, både nu, men også fremover. Og så vil jeg sige, hvor er det bare dejligt at se, hvor mange der er dukket op her i dag. Det allerførste, jeg vil berøre mit indlæg, det var lidt det, som Helene også kom ind på. Det er det her, der bliver kaldt for den demografiske udvikling. Og hvad er det egentlig, den går ud på? Helt kort fortalt, ja, så handler vi om, at vi årene frem bliver færre og færre på arbejdsmarkedet, og flere og flere ældre, der heldigvis bliver ældre og ældre. Udfordringen er så, at vi dermed kommer til at mangle en masse dygtige medarbejdere til at hjælpe dem, der har behov for hjælp. Ligesom vi helt konkret kommer til at mangle nogle penge i kommunekassen. Og det er en udfordring, fordi vi har brug for penge, hvis vi også skal betale for den pleje og omsorg, vi gerne vil give til dem, der har behov, for eksempel de ældre borgere i vores samfund. Det er nogle prognoser, som ja, stort set alle er enige om, og det er også nogle prognoser, vi kan genkende. Ikke kun på landsplan, men faktisk også her i Helsingør Kommune. Den befolkningsprognose, vi har fået udarbejdet for vores kommune, den fik vi udarbejdet i 2013, den seneste, den fortæller, at antallet af borgere i alderen 65-79 år vil stige med 13%, og antallet af borgere over 80 år vil stige med 66% frem til 2025. Det er altid en udfordring at forholde sig til tal. Er det meget eller lidt? Er det et problem, eller er det ikke et problem? Men tallene betyder, at befolkningstilvæksten blandt borgere over 80 år i Helsingør Kommune er større i landsgennemsnittet. Det vil sige, at vi har en større, det man kalder for en demografisk udfordring, end mange andre steder i landet. Man kan selvfølgelig aldrig være helt sikker på, om de her prognoser det også bliver til virkelighed. Men som kommune der har vi et ansvar for at være på forkant med situationen, med tingene, rettidig omhu og handle ud fra den viden, vi har i dag. Vi tager derfor den viden, som vi har omkring befolkningssammensætning og udvikling årligt frem, den tager vi meget alvorligt. Og det er blandt andet det, der også er baggrunden for den vision, vi har lavet for kommunen. Vision 2020. Og som I ved, så er nogle af målene i visionen blandt andet, at vi meget gerne vil tiltrække flere unge og flere familier til vores kommune. Og det er simpelthen for at sikre flere hænder frem, men også for at sikre flere penge til vores kommunekasse. Viden om den demografiske udvikling er også en af årsagerne til, at vi er samlet her i dag. For lige at hæve blikket over enkeltsager, som Helene sagde, og lige lade hverdagens skumrum blikke lidt til side, og så debattere, hvad vi egentlig ser i fremtidens ældrepleje og omsorg, og hvilke tendenser vi ser foran os, og hvilke ting vi håber, og hvilke ting vi skal arbejde for. Det er en debat, der glæder mig rigtig meget til. Tingene, ja, de udvikler sig altid også inden for den måde, vi for eksempel bruger vores teknologi på. Og nu er der kommet et nyt begreb, som virkelig har vundet indpas i vores samfund. Velfærdsteknologi. Men der sker også en udvikling i de velfærdsopgaver, som vi har her i samfundet. Vi vil alle sammen komme til at opleve forandringer, både på grund af den måde, vi gør tingene på, men også den teknologi, vi har til stede. Og på grund af udfordringen med flere ældre og færre, der kan tage fat, jamen så bliver spørgsmålet omkring det her med velfærdsteknologi mere og mere presserende. Jeg ser selv velfærdsteknologi som et gode. Jeg ser ikke teknologien som en trussel. Jeg husker tydeligt bekymringerne, da dankortet kom på banen, og bankbøgerne, ja, de blev skrottet. Jeg tænkte bare dengang på, hvor faxen egentlig var en meget flittig kommunikationsmiddel. Nu er det mails, sms'er, Snapchat og alt det der, som jeg ikke selv kan følge med i, og mange andre måder, hvor man kommunikerer på. Så teknologi og den udvikling, der er inden for teknologien, ja, den kan føre rigtig meget med sig. Herunder kan den faktisk være med til at gøre hverdagen lettere for os alle sammen, men også for de borgere, som har et handicap, eller for de ældre, som har et funktionstab. Det vil simpelthen sige, at teknologien kan være med til at øge selvbestemmelsesretten. Det vil sige retten til at bestemme over eget liv. Men ligesom meget andet, ja, så skal vi også være opmærksom på, at der kan være en bagside af medaljen. Nemlig at f.eks. teknologien sådan set også kan medføre mere ensomhed. Det fører mig over i en anden mulighed, som vi også sikkert kommer til at diskutere i dag,
som handler om at dyrke værdien af de nære fællesskaber, vi har. Hvad mener jeg egentlig med det? Jo, at naboen, familien eller en helt tredje træder til og hjælper med at bekæmpe en af de allerstørste udfordringer, vi faktisk har i øjeblikket, og det er nemlig ensomhed. Ensomhed, det kan være invaliderende, og det kan ikke bare betyde lavere livskvalitet, men det kan sådan set også betyde, at man har en højere forekomst af sygdom, og det er generelt set et dårligere helbred. Det tredje, som jeg også vil komme ind på i mit indlæg, det er, hvis vi lige kigger lidt på os selv, hvordan vi selv lige sørger for at holde os i form og dermed fastholde de ressourcer, som vi har. Og på den måde kan vi så udsætte behovet for, at vi får brug for hjælp til længere ude i fremtiden. Det betyder, at vi i meget længere tid kan leve et selvstændigt liv, hvor vi i sådan lidt karikeret sagt selv kan bestemme, hvordan vi vil lave kaffen, hvem vi skal lave kaffen, hvem vi drikker med, og i hele taget, hvordan den skal bruges. Det med velfærdsteknologien, civilsamfundets rolle og det der med også at kunne mere selv fastholde egne ressourcer, det er alle nogle ting, jeg gerne vil uddybe lige om lidt. Nu går man lige igen til det der kedelige med befolkningsprognoser. Som jeg sagde, så viser vi for vores kommune, at vi bliver flere ældre. Og i den forbindelse, så er det faktisk meget, meget interessant og glædeligt, at selvom vi bliver flere ældre, jamen så kan vi også mere selv. Det er en god nyhed, at vi bliver ældre og ældre, og vi er friskere og mere friske, end vi har været før. Det vil sige, at vi kan klare mere selv. Andelen af dem, der er 77-årige, som modtog offentlig hjælp, det er faldet, den er faldet fra 1997 til 2007. Og det er en tendens, vi også godt kan se i de undersøgelser, der er fra 2012. Mange kan klare flere praktiske opgaver selv, og det er der nok flere grunde til. Et er selve visitationen af ydelser, hvor man landet over er blevet meget mere tydelig i, hvad der skal til, før man kan få hjælp. Det har været nødvendigt, at ældreområdet, ligesom alle mulige andre områder, er blevet mærket af, at der kommer langt færre midler fra staten til kommunerne. Faktisk har der reelt set de seneste år været nulvækst, og det kan vi nok også forvente årene fra. Her i begyndelsen af januar, der deltog jeg det, der hedder Kommunaløkonomisk Forum. Det lyder meget kedeligt, men det er faktisk ganske interessant, for der kan man ligesom få en fornemmelse af, hvad regeringen siger, og hvad oppositionen siger omkring kommunernes økonomi årene frem. Og der har hørt jeg både på finansminister Kordon og på oppositionsleder Lars Løkke Rasmussen, og der var en ting, de var meget enige om. Jeg er faktisk rørende enige om, det er, at der vil være økonomisk smalhals også de kommende år. Vi kan ikke forvente flere penge. Hvis vi vil noget nyt, så må vi prøve at finde penge selv, og ligesom at vi bliver råd til at være langt mere innovativ i måder at finde løsninger på fremtidens udfordringer. Ja, derfor, udover selvfølgelig en pulje eller to i ny og næ, så kan vi sandsynligvis ikke forvente flere midler til ældreområdet de kommende år, måske lige en stigning, der er passet til ja, de flere ældre borgere, der har behov for hjælp de kommende år, som vi vil opleve. Så vi skal ligesom se andre steder hen, hvis vi skal få udviklet vores ældrepleje og se på, hvad vi kan forvente i fremtidens ældrepleje. En anden ting, eller årsag til, at vi nok kan se andelen af ældre, der har behov for praktisk hjælp, det er nok også, at der er flere og flere ældre, som jeg sagde før, en god nyhed, der kan mere og mere selv. Der er flere, der er uden funktionsnedsættelse i de daglige aktiviteter, og der er flere, der vurderer, at de faktisk har et godt helbred, og også flere, der vurderer, at de også har det psykisk godt. Og det glæder mig rigtig meget, at vi er inde i en positiv udvikling. Det siger tallene i hvert fald. Men det får ikke min opmærksomhed på demografien og befolkningsudviklingen til bare sådan helt at forsvinde. Særligt på den anden side af 2020 kan vi se, at vi står overfor nogle store udfordringer med at få tingene til at række, hvis vi ikke sørge for at se på, hvordan vi gør tingene, om vi vil gøre tingene på en ny måde. Så debatten om fremtidens ældrepleje, ja, det er ikke bare en snak om hænder og ansættelse af flere eller færre, men det er også faktisk i langt højere grad en god snak om
hvordan vi organiserer os og hvordan vi udvikler fremtidens ældrepleje, så vi kan imødekomme de behov, der vil være i fremtiden med de færre hænder, der vil være til stede. Den anden ting, jeg lige nævnte, var det her med de nære relationer. Civilsamfundet, som man også kalder det. Der er ingen tvivl om, at civilsamfundet og de nære relationer også spiller en rolle i denne her debat. Mellem 1997 og 2007, ja helt frem til 2012, så er der faktisk sket et fald i andelen af 77-årige, der modtager hjælp fra en nærstående. Og her er der altså ikke tale om en, der bor sammen med en eller ens ægtefælle, men derimod familiemedlemmer ud over ægtefælder sammen. Samtidig er der faktisk sket en stigning over årene i andelen af ældre, der hjælper deres børn. Jeg synes, jeg lige skal tænke lidt over. Det positive i det er, at der er flere ældre, som i højere grad har den fysiske formåen til at kunne varetage opgaver i hverdagen, også for deres voksne børn, men også i eget hjem. Men det er samtidig tydeligt, at når behovet for hjælp kommer, så skal børn og børnebørn langt mere på banen, især når det drejer sig om det problem, jeg nævnte tidligere, nemlig det stigende problem med ensomhed. De to typer hjælp, som vi her taler lidt om, hjælp fra nærstående og hjælp fra det offentlige, ja, de kan supplere hinanden rigtig godt. Den personlige pleje, den ser jeg sådan meget knyttet til det offentlige. Men det her med ensomhed, og nok også egentlig også lidt den praktiske hjælp, ja, det er noget, som nærstående ofte også tager en del. Men vi bliver nødt til også at forholde os til hele det sociale aspekt, som jeg lige sagde. Der var lige denne her, man siger, det passer jo ikke helt med, at vi hjælper jo jeres børn mere, men hvad med den anden vej? Og der mener jeg faktisk, at civilsamfundet skal se den særlige rolle, som civilsamfundet har. For eksempel har vi sat flere skibe i søen i forhold til den her indsats mod ensomhed, hvor både medarbejdere i ældreplejen og de frivillige, de er med ombord på det her skib. Og det er en spændende indsats, der er sat i værk sidste år, og som vi følger op i år. Og det er også noget, vi skal kigge på meget de kommende år. Det er noget, jeg lige vil uddybe lidt senere. Jeg sagde også det der med, at når vi kunne hjælpe vores børn mere, så var det også, fordi vi er blevet friskere. Men vi kan også se, at hele det her med rehabilitering, det har I sikkert hørt om, ja, det har faktisk også betydet, at flere ældre er blevet i stand til at kunne klare flere ting selv. Så der er alligevel sådan nogle frustrationer, der dukker op, når vi som borgere føler, at det vi egentlig har ret til, ja, det er ikke lige det, vi kan få, fordi vi får det måske på en anden måde. Eller vi bliver måske lidt nervøse over, at vi får en hjælp, der betyder, at vi kan måske risikere, at den hjælp, vi havde regnet med at få, den kan så blive taget fra os. Men undersøgelser viser, at langt de fleste af borgerne, ja, de vil og har altid ville klare sig selv, så længe de overhovedet kan. En undersøgelse fra Socialstyrelsen viser, at de borgere, der oplever en gradvis nedsættelse af deres funktionsevne, de udskyder tidspunktet for at bede om hjælp så lang tid som overhovedet muligt. Derfor giver det rigtig god mening også at tale om det her med den rehabiliterende hjælp. Og det vil sige, at når behovet for hjælp begynder at opstå, ja, så skal borgerne jo selvfølgelig have hjælp, det de har ret til, men det skal også være en hjælp, der giver mulighed for, at man kan genvinde nogle af sine funktionsevner. Det skal så vidt muligt understøtte borgeren i at blive mere selvhjulpen. Så jo hurtigere vi kan komme i gang med den hjælp, ja, jo hurtigere og jo bedre kan vi forebygge og udskyde det tidspunkt, hvor der er behov for massiv hjælp, jo friskere er man i årene, der kommer. Man kan blive selvhjulpen på rigtig mange måder. Et eksempel godt er, at man simpelthen træner. Man træner sin muskelstyrke i arme og træning af balance og alle de ting, der gør, man bare sådan noget, som man regner med, at det kan man sagtens også overfra, men det er faktisk godt kan blive rigtig svært for nogen. Det er at tørre sig selv på ryggen, når man har været i bad. Det er faktisk rigtig vigtigt, hvis man gerne vil i bad. Ja, i det hele taget selv bestemme, hvem man går i bad med, hvornår man vil gå i bad, og i det hele taget selv bestemme det her med ens egen pleje. Så der er bare nogle ganske få elementære ting, som man kan få hjælp til, som i dag synes er helt naturlige, men man faktisk kan miste sin funktion.
Det hele taget den personlige hygiejne, det tror jeg gerne, vi gerne vil kunne klare længst muligt selv. De undersøgelser, der er foretaget omkring rehabilitering, ja, det viser jo sådan set også, at borgerne oplever, at det holder dem i gang, og de er med til, at, at de ja, sådan set kan flere ting. Men det betyder jo også, at de får færre besøg, og derved så kan de sådan set også meget bedre bestemme over deres egen dagsrytme. De kan selv bestemme, hvornår tingene skal ske i hverdagen. Og hvem vil ikke gerne selv bestemme over, hvornår tingene skal ske i ens egen hverdag? Den rehabiliterende tankegang har også fokus på, at vi sådan set frit kan kunne bevæge os rundt, så vi ud over det at kunne klare os selv, også kan bevare nogle af de sociale venskaber og relationer, som vi har. Det er jo lidt svært, hvis man ikke har sin funktionsevne, at se dem, man gerne vil se, eller dem, man plejer at vil se, i hele taget se dem, man plejer at se, når man har lyst til. Undersøgelser viser også, at ældre med det, der hedder nedsat mobilitet, at de har sådan set en øget risiko for at leve i social isolation. Og noget af netop det her med social isolation, det er noget, vi rigtig, rigtig gerne vil til livs. Noget andet, vi også gerne vil til livs, når det gælder det her med rehabiliterende tankegang, det er fald. Især indlæggelser på grund af fald, og dem ser vi rigtig mange af. For vi kan også se, at udover det ulykkelige, man falder for brug for hjælp til hospital, så er det faktisk også det, man kan kalde for starten på en lang tid med øget brug for hjælp. Det er hverken enkelte borgers interesse at komme i sådan en situation, eller for den sags skyld kommunens interesse. Man kan faktisk forebygge fald, og det kan forebygges ved, at man træner ens gangfunktion og ens balance. Og det er aldrig for sent at begynde at træne. Selvom det er bedst at starte så tidligt som overhovedet muligt, så er det der med at sige, at det er alligevel for sent, det gælder altså ikke, når det handler om at træne. Jeg husker tydeligt, da jeg mødte en ældre dame i Fredericia, det er nogle år tilbage, da jeg sad som socialminister, og var netop ude at opleve denne her rehabiliterende indsats. Hun havde kold og var fuldstændig låst i hjemmets fire vægge. Hun fik hjemmepleje og hjemmehjælp 5-6 gange om dagen. Hun kunne ikke engang hente sin post. Hun boede på første sal, men kunne ikke engang ned i stuen og hente sin post. Hun var simpelthen dybt afhængig af, at der kom nogen fra kommunen og hjalp hende, når ikke lige hendes børn og børnebørn kom forbi. De gik så i gang med en rehabiliterende træning, og da jeg mødte hende, så kunne hun klare stort set alt selv. Hun fik besøg en gang om dagen fra hjemmeplejen, men det var bare lige for at sikre, at medicinen var som nu. Den skulle være, hun fik det, hun skulle spise af medicin, men ellers begyndte hun at kunne klare mere og mere selv. Og da jeg mødte hende, som sagt, der havde hun kun brug for et besøg til hende. Og hun var lykkelig. Nu kunne hun gå ud og købe en karton mælk, når hun havde lyst til det. Hun kunne bevæge sig rundt i sit eget hjem og gøre de ting, som hun satte pris på. Så det er det der med, at den rehabiliterende indsats, hjælp, kan være med til at øge retten til at bestemme over eget liv. Der så jeg med egne øjne, hvor meget det kan betyde for en menneskes livskvalitet. Ja, men den rehabiliterende tankegang, udover det, det kan give rigtig meget øget livskvalitet, så stiller den jo også nogle store udfordringer. Den stiller nogle udfordringer til, hvordan plejepersonalet griber opgaverne an, når man er ude hos borgeren. Det kan godt være, at det lige nogle gange er lidt hurtigere og lidt nemmere selv at gøre ting. Lige trække strømperne op eller selv klare nogle ting i hjemmet. Men det skal vi ikke. For fru Hansen kan nemlig med den rette hjælp få mulighed for at kunne bruge sin krop. Og når hun kan bruge sin krop, så styrker hun den også. Og dermed få mulighed for at kunne klare flere ting selv. Det giver livskvalitet, og det giver, som jeg sagde, mulighed for at kunne leve selvstændigt. Men som sagt, så er der rigtig mange borgere, det vil de fleste faktisk gerne kunne klare sig selv og kan se værdien i det. Men der er også nogen, der forventer, at kommunen hjælper eller måske er bange for at miste den hjælp, de har, hvis de bliver for gode til at klare tingene. Og det med at miste hjælpen, det er jo en reel mulighed, hvis man kan mere selv. Hvis man ikke har behov for den hjælp, man havde behov for kort tid siden. Det er jo netop målet med at give hjælp efter behov og målet med at kunne klare sig selv. Når en borger afviser den rehabiliterende træning, så kan det dække over nogle forskellige ting. Det kan for eksempel dække over angsten for at blive ladt tilbage. Ikke kunne få hjælp, hvis behovet opstår igen. Det kan være en reel angst.
Men det kan også dække over behovet ved at tryghed ved faktisk, at der kommer nogen i hjemmet. At nogen, der kommer, det faktisk er hjemmeplejen, og det er faktisk nogle af de få menneskelige relationer, man har tilbage. Derfor kan muligheden for at blive mere selvhjulpen være ret skræmmende. For hvis man ikke længere har hjemmehjælp til at komme hjem, hvem kommer så? Desværre er det tilfælde, at der ikke kommer nogen. Men hvad gør vi så som samfund? Hvordan skal medarbejderne forholde sig til en borger, som ikke ønsker at deltage i den rehabiliterende hjælp og træning? Jeg ved, at denne modstand og denne afvisning er et af de dilemmaer, der optager rigtig mange medarbejdere. Og det er nok også noget af det, jeg håber i hvert fald, at vi skal tale mere om efter pausen. Nu har jeg sagt rigtig meget om det der med at være alene, og jeg nævnte også, at det kunne være noget af det, man var bekymret for, hvis man mistede sin hjemmehjælp, og der så slet ikke kom nogen. Og det er også det, jeg hører nogle gange fra nogen, at det er jo den eneste, der kommer hjem, og det må vi jo så ikke tage fra den enkelte borger. Det er det med ensomhed. Vi ved, at det at være alene er en afgørende faktor for, hvornår man har behov for hjælp. Er man blevet enke eller enkemand inden for det seneste år, så er der en større risiko for, at man får behov for hjemmehjælp. Dem, der ikke har valgt selv at leve alene, er til forskel fra dem, som er blevet alene, fordi de er blevet ramt af en, der er blevet bort. Ja, de har altså en større risiko for at blive ramt af sygdomme eller funktionsnedsættelse. Så dem, der vælger det selv, de kan sammen klare det, men dem, der er vant til at leve sammen med andre, de er mere udsat end andre borgere. Vi kan desværre ikke gardere os mod, at vores ægtefælle faldt fra, til man nogle gange bander og svogler over den bedre halvdel, så er det jo meget rart, at de er der. Men vi kan sørge for at sikre os, at vi faktisk er i nogle gode, stærke sociale fællesskaber. For eksempel ved at søge nogle boformer, der ligger i nærheden af de netværk, som man er en del af, og nogle boformer, som man kan opsøge i den tid, hvor man stadigvæk er fuld rask og rørig. Stærke netværk, det er jo ikke noget, der bliver skabt over en nat, og derfor har det også betydning, hvor stærkt ens netværk egentlig er, og hvor lang tid man har boet i det lokale miljø, man er en del af. Faktisk kan nogen godt føle sig som en tilflytter, selvom de har boet et sted i 10 eller 20 år, hvis man er i nærheden af 90'erne. Derfor er det ikke altid lykken at flytte nærmere sine børn, jo ældre man bliver. Vi så også det der med, at de var altså ikke så gode til at komme på besøg, som man selv er med at hjælpe. Man kommer måske til et område, hvor man ikke kender nogen, og hvor man ikke rigtig ved, hvad de andre taler om, og hvad det egentlig er for nogle ting, de interesserer sig for. Og så er det ensomheden optræder og kommer ind, snigende, stille og roligt. Og på et tidspunkt kan den tage så meget over, at den kan være invaliderende. Og derfor er det så vigtigt, at man allerede i tidlig alder, og så stærkt som muligt, får nogle stærke sociale netværk og relationer, at man prioriterer social kontakt og aktiviteter. For ja, det er igen undersøgelser, det der med undersøgelser, det viser så mange ting, men det viser også, at det aktivitetsniveau, vi har som yngre, og vi er friske og rørige, ja, det er faktisk noget, vi fastholder, jo ældre vi bliver. Det sidste område, jeg lige vil nævne, som kan indeholde en række dilemmaer, det var som sagt det her med velfærdsteknologi. Fordi selvom vi bliver ældre og ældre, så er der faktisk også en gruppe ældre, som i langt højere grad er parat til at tage imod den teknologi og de muligheder, der er i teknologien inden for bare 10 år siden. De kan godt se, at det er med til at give dem en øget selvstændighed. Det der med at mail og sms'e og bruge velfærdsteknologi, det er ikke noget problem. Det er faktisk også noget med at give mulighed og frihed over ens eget liv. I Aarhus Kommune arbejder man derfor ikke med begrebet velfærdsteknologi, man kalder det i stedet for frihedsteknologi. Og det er faktisk noget af det, som jeg synes, der kan være rigtig interessant. Fordi teknologi kan styrke den enkelte borgers selvstændighed og livskvalitet. Vidste I for eksempel, at en vaskemaskine og en kaffemaskine engang var et hjælpemiddel, der kunne bevilges? Det er ikke mange år siden. Men i dag er det et ganske almindeligt forbrugsgode, som man selv skal anskaffe sig. Udviklingen på det her område er faktisk gået rigtig, rigtig stærkt gennem de senere år. Særligt hvis de er inden for få år, ser vi rigtig mange forskellige ting
komme frem på området med velfærdsteknologi. Og det giver også en rigtig god mulighed for at skabe noget, ja, udover at det giver den ældre nogle flere muligheder for at klare mere selv, jamen så giver det også nogle rigtig gode muligheder for at kunne give nogle arbejdspladser for vores medarbejdere, som ikke giver så mange arbejdsskader, som vi desværre oplever, fordi der er jo mange løft og løftefunktioner i ældreplejen. Så der er rigtig mange muligheder med velfærdsteknologien, og dem vil vi meget gerne have langt, langt højere grad i spil i Helsingør Kommune. Og det er faktisk også en af grundene til, at vi i forbindelse med det budget, vi indgik i efteråret, har besluttet, at vi faktisk skal til at arbejde endnu mere med velfærdsteknologi, de digitale løsninger, en håndfast velfærdsteknologi i hverdagen, og hvad det er for nogle løsninger, der er i mere for borgerne og for medarbejderne. Der arbejdes rigtig meget på at få kvalificeret, hvilke områder vi egentlig skal se på. Hvad er det for nogle ting, som vi mener kan gøre det godt her i kommunen? Hvad er det, vi skal satse på? For vi har besluttet os for, at det skal være nogle indsatser, hvor der er rigtig meget at hente, når vi taler om arbejdsmiljø for vores medarbejdere, og når vi taler om livskvalitet, øget livskvalitet for de ældre borgere. Det skal ikke være styret af smart gadgets og hvilket fantastiske dimsedutter, vi bliver præsenteret for af alle mulige smarte sælgere, der kommer forbi. Vi har også allerede nu nogle rigtig gode erfaringer med velfærdsteknologi og hvordan man kan bruge det i dagligdagen. Et godt eksempel, hvor vi har fået nogle rigtig gode erfaringer, det er det, der hedder virtuel holdtræning. Her træner medarbejdere i træningslokale, og træningen den bliver transmitteret direkte ud i borgernes hjem. Og de borgere, der har prøvet det, de har også taget den her træningsform til sig, og de vil gerne mere af det. Og der er også eksempler på borgere, som har trænet på det virtuelle hold, og som i forløbet har så desværre oplevet en indlæggelse, men få dage efter de er kommet hjem fra hospitalet, så er de straks gået i gang med deres træning. Og det betyder faktisk rigtig meget for funktionsevnen, for vi ved jo, at noget af det værste for helbredet, det er at komme på hospitalet, og når man ikke får rørt sig. Så jo hurtigere man kan komme i gang, jo bedre er det. Og der kan vi se med den her virtuelle holdtræning, at man faktisk kommer rigtig hurtigt i gang igen, og det er godt. Der er også en anden ting inden for velfærdsteknologien, hvor vi oplever nogle rigtig gode ting, og det er det, der hedder telemedicin. Jeg skulle selv lige, da jeg blev mødt med begrebet telemedicin, lige tyk lidt på den her, hvad er det, der helt menes med det, og hvad er det for nogle løsninger. Men det er faktisk noget, der kan med til at give mere frihed til den enkelte. Det kan være for eksempel konsultationer, der kan klares over en skærm, eller det kan være prøver, man kan tage, og hvor man hurtigt kan se, om det går godt med den enkelte, eller om der er noget, der lige skal justeres i en fart. Det gør det nemmere for borgerne, fordi de skal ikke ud og transportere sig over lange afstande. Men det betyder jo også, at man sparer tid, ikke kun for borgerne, men egentlig også for det offentlige. Og man kan hurtigt træde til, hvis der skulle opstå nogle udfordringer og nogle problemer. Velfærdsteknologi, jeg er helt overbevist om, at det er kommet for at blive, og det bliver en større og større del af fremtidens ældrepleje. Men der er selvfølgelig også nogle dilemmaer forbundet med indførelse af velfærdsteknologi. Og det er nogle af de ting, som vi også vil komme ind på efter pausen. Så hvis jeg lige skal vise op de udfordringer, som jeg har været inde på her i min tale, så handler det om den demografiske udvikling, civilsamfundets rolle, altså brugen af frivillige, om hvordan vi griber hele den her rehabiliterende hjælpopgave an, hvordan vi kommer ensomheden til livs, og hvem der skal tage det største ansvar her, og om hvordan vi kan få mest mulig glæde ud af de muligheder, der er inden for velfærdsteknologien. Og så vil jeg lige igen gøre lidt reklame. Hvis der er nogle dilemmaer, som I ikke synes, jeg har berørt her, eller noget, som I virkelig mener er et kæmpe dilemma, og som I synes, at panelet skal diskutere, så ligger der de der hvide ark, hvor I kan skrive jeres dilemma ned, og der ligger nu, der er en kasse derovre, hvor det kan komme ned. Så må vi jo se, hvor mange vi kan nå. Men vi vil jo selvfølgelig have så meget med som overhovedet muligt, så vi kommer så meget omkring. Men jeg vil sige mange tak for jeres tid.